Sorry. Chocolade. Graag. Vi snakker måske med hinanden, men det ser mere telefoner. Oversætter, hvad står der her? Ja, nogen de står og snakker med hinanden, selvom de har telefonen. Oversætter, skriv hjem til dit hjemland. Nej. Hvad er det, I laver? Er det bare jokes, eller hvad? Hvad? Hvor er I fra? Nu må jeg sige det. Det er du fri Dani. Ja. Idiot, mand! Hun sagde, vi kommer ikke ind igen. Er vi kogt? Kom on. Jo.